He sat alone in the corner. The sun was just going down. He waved and he asked me to join him. Let's drink a toast to the king. Jeg vil nok sige den sidste. Prøv. Let's slide. Jeg havde sådan på fornemmelsen over det, for jeg havde sådan hørt lidt, og det kunne godt være, at det var det her. Men jeg synes, da jeg blev spurgt, om det skulle være svært eller lidt. Og her var klokken så blevet cirka, så den er 20:28, da den første aspirant kommer i mål. Og det var ham, der havde sagt, at han ville være cirka 27 minutter om det, så lidt hovedregning siger, at selvom det tager lidt tid at komme op ad trappen, at han er hurtigere, end han havde regnet med. Spørgsmålet er, den aspirant, som havde regnet med, at han var 19 minutter om det, er faktisk ikke dukket op endnu. Den fejlvurdering koster en løbetur ekstra, 15 etager ned og 15 etager op igen. Imens fortæller den anden aspirant, at han til daglig er bartender. Det er som om, at du sådan lever i to forskellige verdener. Den ene er ikke seriøst. Den her, det er nok mere end det, jeg vil gå efter, fordi der er uddannelse, og der er spænding i det. Ja, helt ærligt, jeg forstår det ikke. Jeg kan ikke se, at der er noget mål eller formål med at ligesom gøre de der ting og sætte sig selv ud for de prøvelser der. Jeg forstår det ganske enkelt ikke. Jeg vil spørge jer, for lige inden vi gik på, der har jeg forstået, at I laver i sådan morskabens dække sådan nogle kurser, hvor man skal udfordre sine grænser. Og I er jo i hvert fald en yngre generation. Hvad siger I til det, Carsten siger, og til det, folk siger til ham? Jeg kan sige, at vi har stiftet en idrætsforening, hvor vi dyrker mange forskellige former for sport. Og her kan nævnes bjergbestigning, faldskærmsspring og sejlads med gummibåde. Og der har vi derfor lavet et kursus, der går ud på at sikre, at medlemmerne ikke overskrider deres egne grænser, når de nu giver sig i kast med de aktiviteter, som kan være til fare for dem selv. Og derfor så anvender vi nogle af de principper, som Carsten Mørk blandt andet har skrevet i sin bog.
Vil det sige, at du synes, det Carsten nu er blevet kritiseret for, er interessant, eller hvad er din holdning til det? Udbytte, man nu får ud af det, i form af, at man lærer sig selv at kende på en anden måde. Det kan man jo på jeres idrætskurser, men...